Velkommen til Myggens Fireplace, så den tænder du op på 2 sekunder. Det der egentlig er vigtigt, det er at du har sådan nogle gode bidder her, glastørtræ. Så bygger du egentlig bare op. Så kommer det her. Og når du har lavet en lille firkantet struktur, så er du egentlig klar til at putte dine ildblokke her. Optællingsblokke. Det er det mere anbefalende, bruger jeg. Putter du bare ind i bunden her. Det bedste er at lægge dem ind et sted, hvor der er noget grip, og lige er i kontakt med det. Du kan sådan set nøjes med det der, når det er så tørt som det her er. Ellers så kan man putte avispapir rundt om. Det er altså bare min kone, der lige forstyrrer mig i øjeblik. Hun er lidt uhyggelig åbenbart. Så lukker man, og så sætter man det helt op for spjældet. Og så er det vigtigt at lade, luften være, helt åben, indtil det her, det man, som man på amerikansk kalder engulfed in fire. Og vi snakker altså fuldstændig overoptændt derinde. Og så kan du komme de store træklodser på her. Så kører det. Så men det vil være for tidligt at gøre det nu, så går de faktisk ud til. Man venter lige til jeg slukker det der. Og så hvis man er utålmodig,